Mirai Claus Brun Jørgensen udtog sin VM-trup uden dit navn på. Blev du skuffet over det? Nej, jeg blev ikke skuffet. Men jeg var, selvfølgelig bliver man lidt trist. Man har altid nogle drømme om at spille på landsholdet, og det største er jo at få lov til at få en slutrunde. Men Claus har valgt de 16, som han mener har størst mulighed for at præstere for Danmark i Japan, og det har jeg respekt for. Men mener du ikke, at en spiller som dig, ligatopscorer, septembers bedste spiller, skal med på et landshold? Jeg tror bare, det er ret ligegyldigt, hvad man selv synes. Man kan selv godt gå og synes, man er i og over så god, men i sidste ende er det jo Claus, der synes, at man skal være god nok. Og sådan er det. Du er på vej tilbage efter en korsbåndsskade, og i de første to kampe på København efter din skade scorer du 26 mål. Du er ligatopscorer, og du trives i lederrollen her. Altså, hvor står du lige nu? I forhold til... Jamen, jeg synes faktisk stadig, at jeg har nogle ting, jeg kan lægge på mit spil. Men det tror jeg egentlig bare kommer med tiden. Og jeg arbejder jo hver dag til træning og forsøger ligesom at blive ved med at bygge på. Så jeg synes stadig, at jeg er et lille stykke vej fra toppen af, men jeg arbejder hver dag og gør mit bedste for at komme tilbage. Og han har jo sagt, Claus Brun, at han vil gerne vil have to reserver med derned. En til en målmand måske, og så en til en anden. Er det en reserverolle, du går og kæmper for? Der er jo stadig en måned til. Eller har du lidt smidt VM? Jeg kæmper for, at København skal få point den næste måneds tid, og vi skal forhåbentlig videre i Europa. Og hvis Claus ringer en gang i november og synes, at jeg skal med, så må vi tage til den tid. Men jeg går absolut ikke og tænker på VM i Japan i PT.